Medicinalfirmaet Pfizer donerer nødvendig antibiotika, og SightFirst gennemfører operationer og uddannelse. Lions sikrer også adgang til rent vand. Den hurtigst voksende årsag til blindhed i de fleste udviklede lande er diabetisk nethindeløsning, en øjensygdom knyttet til sukkersyge. Lions svar er LEAP, Lions Eye Health Program. Målet med LEAPs oplysningsarbejde er at redde syn ved tidlig konstatering og rettidig behandling af diabetisk øjensygdom og grøn stær. Synsprøver er blevet en værdifuld udvidelse af programmet. Campaign SightFirst 2 vil opføre klinikker specielt til behandling af diabetisk øjensygdom og andre aldersbetingede øjenlidelser for at imødegå den verdensomspændende stigning i forekomsten af diabetes. Stigningen i verdens befolkning og i levealderen betyder, at mange millioner vil blive truet af synstab. Eksperter forudser, at vi uden nye initiativer risikerer, at antallet af blinde mennesker fordobles inden 2020. Ved at fortsætte vores succesrige indsats vil Lions have et godt udgangspunkt for kampen mod de nye udfordringer. Det her er ikke nyt for Lions. Gennem årtier har Lions kørt lokale aktiviteter på området. Men lokal handling er ikke nok. Vi er nødt til at bruge vores organisations internationale styrke for at vinde over disse synsberøvende lidelser. Det kan vi gøre gennem Campaign SightFirst 2. Halvdelen af verdens børn med synsfejl bor i Asien. Med hjælp fra lokale Lions-medlemmer har millioner af børn fået prøvet deres syn. Jeg mener, at vi ikke bare skal tage hånd om de voksne, men også om børnene. De er verdens fremtid, og derfor er det helt uvurderligt at give hjælpen i en ung alder. Lions underviser også familier med små børn for at gøre opmærksom på vigtigheden af tidlig øjenpleje. Dette resulterer i, at flere børn end nogensinde bliver undersøgt og henvist til professionel øjenpleje. Over hele verden er der millioner af nærsynede eller langsynede børn og voksne, som ikke har adgang til synsprøver eller til briller. Mange voksne har svært ved at arbejde, og mange børn har det svært i skolen, fordi de ikke kan se klart. Campaign SightFirst 2 vil lave flere programmer med uddeling af brilleglas og derved hjælpe mennesker til mere produktive og tilfredsstillende liv. Nogle former for synstab kræver mere end briller. ...124 millioner ramt af nedsat syn, men kun 5% får den hjælp, de behøver. Det vil Campaign SightFirst 2 lave om på. Campaign SightFirst 2 vil bringe genoptræning af svagsynede i front ved at uddanne specialister og etablere Lions-klinikker og hjælpemiddelcentre for svagsynede i egne, hvor de ikke findes i dag. Ved først at opfylde målet om 1 milliard kroner og derefter yderligere 300 millioner kroner, så vi opfylder det udvidede mål på i alt 1,3 milliard kroner, kan SightFirst udforske nye områder i kampen mod blindhed. Vi gør det muligt at åbne nye banebrydende fronter inden for forskning i øjenlidelser og hjælpemidler. Der findes en bred vifte af hjælpemidler og teknik, der kan tilpasses den enkelte patient. De er til stor hjælp for blinde og svagsynede, men 9 ud af 10 blinde får en ikke grundlæggende genoptræning.
Ved at støtte udvalgte forskningsprojekter kan Campaign SightFirst 2 sikre bedre behandling, uddannelse, omsorg og hjælpemidler, eller ligefrem levere afgørende gennembrud i kampen mod frygtede årsager til blindhed. Og med støtte fra Campaign SightFirst 2 vil Lions udbygge et af vores mest effektive programmer, Opening Eyes, i samarbejde med Special Olympics. Hvis vi kan hjælpe endnu et barn til at udnytte sine evner. Hvis vi kan hjælpe endnu et samfund til god sundhed og til trivsel. Hvis vi kan hjælpe endnu en person til et liv i værdighed og uafhængighed, så har vi gjort en forskel i verden. Med engageret indsats fra hver eneste Lions over hele verden vil vi nå vores mål om at bevare syn, få samfund til at blomstre og give håb til mennesker. Lions kamp mod blindhed med din hjælp.